Yes. Så går han bare kun i den bane der. Jeg vælter. Han kan gå på det. Han er så let, han kan gå på det. Er det sjovt, Monty? Ui! Hej! Hej, skat! Ui! Kom så! Kom så! Altså, du er synket helt ned. Så han kan gå på det mange steder. Det er kun, når han løber, at han kan.